laver en gæt ting i kassen. Luk dine øjne. Nu skal jeg finde en ting. Det er den ting, jeg skal lægge ind i kassen. Kan jeg vide, om Johanne hun gætter det her? Det tror jeg ikke. Åbne øjnene. Nej. Mælkebøt. Nej. Stop lige her. Hvad er det her? Det kender jeg aldrig. Ej, det føles som sådan noget bark. Et eller andet. En blomst. Ja! Luk øjnene. Det her er min. Åbn øjnene. En hund. Luk øjnene. Oh yeah. Det er min ting. Oh yeah. Åbne øjnene. Og du må ikke kigge. Du må ikke røre. Du må ikke røre. Hold lige dig selv. Hold lige mig selv. Hold dig selv. Hold kameraet. Er det i gang? Luk øjnene. Det her er min ting. Jeg ved, om Karoline gætter det. Håber jeg ikke. Åbn. Begynd. Den har hjul. Mm. Den har en eller anden hang. Ja. En gravmaskine eller hvad? Ja. Luk øjnene! Luk øjnene! X virkelig siger til noget. Hun bliver virkelig sur over det her. Hun kan virkelig, altså det er en tisse. Kom, bare i gang. Åbne øjnene, mine. Au! Ja! Luk øjnene. Jeg har tænkt mig at gøre noget sjovt. Det her vil hun nemlig ikke. Jeg håber virkelig ikke, hun finder på noget dårligt. Åbn øjnene. Hold lige kameraet. Okay. Ej, hun